Hej så alle de fine mennesker, der er på YouTube. Lige her en kort video om, hvordan I kan manipulere med billeder med ganske almindelig PowerPoint, så I ikke behøver at downloade alle mulige programmer til at gøre det med. Jeg ved godt, det her ikke lige har noget med spil at gøre, som jeg normalt skal til at lave videoer om. Så, men bare lige en hurtig video her, hvordan I gør. Det første I starter med, det er selvfølgelig at åbne jeres PowerPoint. Nu kan jeg så se, at jeg har været lidt i gang. Jeg har lige snydt lidt på forhånd, fordi jeg lavede en video før, hvor jeg glemte at putte mikrofonen på. Nu viser vi det hele en gang til med mikrofonen på. Jeg har så manipuleret lidt med det, men det skal jeg bare se på fra. Så. Men det første I gør, nu når jeg vil gerne vælge et billede, som I så gør der ved indsæt på billede. Det er så valgt mit eget lille logo her. Så kommer der jo den her frem, der hedder billedværktøj. Derinde, hvis I gerne vil for eksempel fjerne noget baggrund, som I ikke gider med, så går I bare ind og fjerne baggrund. Jeg har knæet min stol, hvis jeg skal have min. Så kan I simpelthen bare, så kan I se alt det lille her, det er det I gerne vil have fjernet, det bliver fjernet. Og jeg vil gerne have fjernet alt baggrunden her, hvor der stadig er lidt af, eller ilden og Bødninghovedet og OXG Gamer. Så kan jeg så sige, markere de områder, der skal fjernes. Det gør jeg så ved at trykke de steder, hvor jeg gerne vil have det fjernet den. Jeg kan se, nu kommer jeg også til at fjerne det der, men det skal nok blive jeg på lidt senere i videoen. Så fik jeg simpelthen fjernet det omkring Bødninghovedet. Så nu gør jeg det så lige helt færdigt, fordi så kan jeg bruge det her på et andet tidspunkt. Ja. Så fik jeg fjernet alt det udenom Bødninghovedet og ilden. Så har vi jo det her med, som jeg gerne vil. Det er den her igen. Der går jeg så op i markere de områder, der skal bevares. Trykke på de bogstaver. Nu gør jeg det så ikke lige, fordi jeg skal lige ind her under vis og lige zoome ind. Sådan, at jeg bedre kan se det. Det var måske ikke lige den vej, jeg skulle. Jeg skulle måske højere op. Så går vi tæt på billedet her. Så vi så kan kigge på bogstaverne. Og så fjerner vi ups. Sådan. Og så trykker vi simpelthen bare de steder, det kan bevares. Så jeg trykker på. Jeg får lige præcis. Der kommer P'et i hvert fald. Så får vi R'erne også. O'et, X'et, G og A. Jeg ved ikke, hvad jeg har noget længere på stående, nu under det bare lige det. Det er så lige at vise jer, hvordan vi fjerner det. Og det er faktisk meget nemt. Hvordan man lige godt se. Jeg er allerede ved at få alt det her med. Det er længere hen, så vi kan få de sidste her med. Så, men det er meget nemt. Når det godt, du kommer i gang med det. Sådan, så faktisk. Så fik vi lige gjort det. Så vi lige normalt her. Så kan I se. Så er det hele normalt igen. Eller, så da vi starter. Så går vi så ind her og ja, nu kan man så ikke se bogstaverne nu, så man kan lige vælge en sort baggrund, så man kan se den her. Og det er selvfølgelig, så må du altid lige skifte til ny baggrund eller noget. Men jeg er slet ikke færdig nu med videoen. Så kan I faktisk gå herind i korrektionen. Og vælge, hvordan det ellers skal se ud. Sådan der. Nu skal vi lige tilbage på den, der startede ved. Nogle forskellige ting. Nu leger jeg bare lidt med det, hvis vi har noget til til lige nu. Sådan. Så kan I så ændre, hvordan det hele skal se ud. Jeg ved godt, nu bliver det lidt grimt, men det var. Jeg kan også få til at se sådan noget ud, bare hvis vi vil have det på en helt afgang. En kæmpe billede der.
Nu kommer vi til en ret fede farve med ud af de virkelig de seje farver med det nu. Ja. Nu når jeg er lige ved det, så kommer jeg lige i tanke om den her. Angiv gennemsigtig farve. Den kan jeg så også trykke nogle steder på. Sådan der, så gør den det lidt gennemsigtigt og sådan noget. Det vil jeg så ikke gøre nu. Det kan jeg vise jer en anden video om. Men så har vi også den her, det er noget lidt andet. Der kan du få sådan lidt sådan nogle farver her. Så det er lidt fedt det der, ikke? Og sådan noget der. For virkelig at få det op på. Og selvfølgelig. Men jeg bruger den, som jeg godt kan lide at runde den her. Det ser lidt fedt ud, og det er samme som jeg havde i baggrunden. Som jeg også var ved at manipulere med lidt før. Så. Men det var bare det. Jeg håber I kunne lide videoen. Så vi ses nu. Hej.